Hej alle sammen derude. Jeg vil gerne til mig en masterminder, og jeg sidder med to robotter, hvor nu skal jeg Yes. Nej, nu har jeg et problem. Nej, jeg har et problem. Jeg har ikke nogen dispenser eller noget. Nej! Det er ikke godt, det her. Det er slet ikke godt. This is not good. Money. My money. Money. My money. Nej. Nå, skide være med det. Hvem skal jeg nu være? Ham her. Nej, jeg mener ham her. Vi kan tage den her. Sådan der. Og så gør jeg det sådan her. Så er jeg klar. Og så tager jeg lidt bygger heroppe. Og nu har jeg købt den ting, så nu kan jeg både tage den ene vej og den anden vej med teleporteren. Og så tager jeg lige en Sentry. Se, det går meget hurtigt. Så kan jeg ellers bare sidde og vente her. Se, så kan jeg sådan her. Så flyver jeg op. Det er, jeg har set på et smart trick på internettet, at hvis man gør det ordentligt, så kan man flyve op på andre ting, så ingen andre kan nå en. Det synes jeg var sådan lidt smart. Så er det at slette den her. Og så tager jeg lige bygger den igen. Så kan man lige gå tilbage en gang. Se, så kan man så... Nå. Men tror da jeg er rød? Se noget? Jo, lige meget. Sådan der. Så er vi klar. Ej, der er lige lidt tid nu. Den skyder så med laser, den her. Men jeg vender tilbage lige om lidt, for jeg holder lige en kort pause. Elfolk skyder tilbage, og nu vælter det bare ind med robotter. Som I kan se. Der er mange forskellige robotter, men jeg skal hele tiden holde fut i den her, ellers så sker der en lille ting, at alle mine ting går i stykker. Det vil jeg helst ikke. Det er ikke særlig godt.
White seriøs Central Buster. Det er ikke godt. Jeg bliver ved med at sige, oh my god. Der er flere 100 Central Busters. Shit. Det var ærgerligt. Jeg har ikke været i gang med at lave videoer rigtig længe, men jeg har lavet nogle få specielle ting. Jeg går nemlig at fokusere på, om jeg skal lave noget til at hjælpe andre med Team Fortress, som for eksempel hvordan man hvordan man bruger den her kniv eller sådan et eller andet. Ikke? Det kan være, at der kommer et eller andet der. Men den er faktisk rigtig god, den her kniv. Jeg håber, at den her bølge... Ej, det kommer der... det kommer der ikke. Der kommer de samme ting igen. Prøver lige... Jeg får lavet den her, og så går ind på den her. Og den her. Og jeg har så købt en af dem der, for at jeg kan komme ind og spille den. Så trykker jeg de to væk der. Og så vil jeg ind på den. Nogle gange kan det tage op til rigtig lang tid, og andre gange kan det ikke. Før den gider at finde en server til mig. Men det kan være, at vi er heldige den her gang, at den ikke tager så lang tid. Det håber jeg virkelig. Okay, nu synes jeg, det har taget noget tid. Det er lige meget. Så tager jeg bare for eksempel alle dem her, ikke? Så er den der, og trykker der. Så kan det være, at jeg er heldig, at den gider at hoppe på. Håber jeg virkelig. Så mange er der nærheden, så mange er der i verden. Det er helt åndssvagt. Men nu har jeg jo vist jer sådan lidt det her. Så kan man trykke her og oprette en gruppe, men der er ikke rigtig nogen, der spiller lige nu. Så hvis jeg trykker invitere, så sker der jo heller ikke rigtig noget. Fordi nogle af mine venner ikke er på. Men husk at subscribe and like my channel. And så ses vi derude, vær skærmene.